velkommen til episode 10 af Fisketur. I dag... Må jeg godt sætte den? Ja. I dag der står jeg med min... Nå, i dag der fisker jeg med min ven Alexander. Vil du gøre mig med? Hvad? Alle sammen, velkommen til den her video. I dag er det episode 10 af Fisketur. Vi fisker i den her sø igen. Der er åbenbart en gedde i sidste gang. Der lavede jeg ikke en video, fordi jeg gad ikke at fiske, fordi jeg kedede mig alene, så... Men nu står vi her og fisker. Min ven, han er der. Og han står også og fisker med sin fiskestang. Min venste. Ja, min dårligste. Ja, hans dårligste fiskestang. Men ja, vi vil bare se, om vi kunne fange den gedde. Eller, vi gider bedst at fange karpe og de der skaller, men... Gedde spiser skaller. Og de små karper, men lad os se, om vi kan fange den. Sådan der. Vi har fanget en skalle. Læg den på posen. Læg, ikke der. Læg den på posen. Ned på posen. Okay, så jeg tager lige krogen ud. Så lille ven. Lidt ud, for vi fanger flere. Men så var de jo ikke. Hey, ikke sådan der. Oh, ikke sådan der. Ja. Vi er faktisk glade over den første fisk, ikke? Som jeg fangede. Ja, som han fangede. Han så også fisk. Ja, han har fisket mange gange, men han har kunne fange noget. Så nej, han fisket på fliser. Ja, han har fisket på fliser, så han kunne øve sig, men... Første fisk i hans liv, men... Yeah. Det var godt, at alle skallerne ikke er væk, men altså... Ja, hej. En fisk? Det er en... Fuck! Han er på kros! Det er en karpedreng. Karpe. Ud med den! Vil du sætte den ud? Nej, altså god fed, mand. Og den var lige i kanten her. Og synkede bare den, altså. Ja, yeah. Det må være sådan der. Det kunne være et godt spot. Men vores spot er meget bedre. Der var lige nogen, der huggede rigtig hårdt til din. Hvordan følte det? Jeg så tråden der. Jeg havde den på, så den kunne trække ud, så jeg kunne ikke mærke noget. Nå, det var fordi, at det var sådan... En proppen, der kom helt ned under vandet. Faktisk. Jeg tror, det var den, vi lige har fanget på størrelse med den rigtige. Jeg skal altid holde linen stramt. Det er hyggeligt, der også to fisk. Nu har vi fanget to skaller. De her. Se, nu har vi fanget to skaller. Og det er de skaller, vi skal fiske efter at gøde med. Så fanger vi en karp. Vil du have min... Den kaster bare ud igen, ikke? Fuck, den kom lige mens jeg sagde det samme. Det plejer fandme ikke. Skal vi smide den der ned i kurven? Nej, skal ikke prøve? Nej. Vi vil lige prøve. Jeg tror, det er ikke en god idé. Ej, Viggo! Her, er den der? Den kom bare med det samme. Den er fin. Carl er sjovt til nemme mange. Fuck, den er stor! Er det en skalle? Fuck! Ja, det er ruske. Carl! Kan du se? Kan du se, inden vi satte gæden ned i søen i går? Hey. Hvad? Ja, det er fordi, at vi har også fanget andre fisk, og det er nummer 9. Hvorfor tror du så, at de er blevet større? Fordi de har lavet lort. De har lavet lort på din fucking hånd. Ja. Der må ikke ryge ud, der må ikke ryge ud. Har du set din rådfisk? Derovre. Ej, der er fisk på Alexander. Har du fisk, Alexander? Hej, nej, den laver lort. Ej, det er bare ham, der presser lorten ud af den. Ej. Så går jeg og kaster med den. Må jeg? Ja. Og så skal du lade ligge. Så kommer første skalle på fucking turen. Eller den kommer på en lille vandtur. Helvede. Og vi har fanget en fisk. Jamen, det er stærk, det er stærk lort på den. Og vi har fanget en fisk. Den er nede i vandet. Og så... Alexander! Altså, Viggo, skal man kaste med skallen? Ja. Hold da shit, den er fucking tung. Yeah. Alexander, så kig. I fisker med en skade. Nej, for vi skal fange en gedde, ikke? Du bruger den her til at fange gedde. man bruger fisk til at fange fisk. Kunne du bare høre det, der er slag? Prøv at sætte den ned i vandet. Kan vi ikke fange noget, hvis den er død? Nå, men den skal helst være levende, men man kan. Nu er det spisepause. Altså, det er spisepause, men vi skulle fiske igen bagefter. Selvom klokken den lige nu er 3-4 minutter over,
6. Okay. Vi ses. Nu er vi ude og fisk. Og I kan se, der er mange, mange små fisk. Derude. Der er mange bobler. Ja. Det var ikke nok mishandling, det vi lavede lige før. Det der med at sætte krogen igennem og fisk med dem. Det er ikke dyrmishandling. Det er bare som normale fiskere gør. Som I kan se, så kommer der bid lige om lidt. Der var lige en stor kappe på. Helt ærligt. Den er der. Den var enorm, mand. Lige pludselig. Jeg sidder bare sådan her med den der, ikke? Lige pludselig. Så begynder jeg at snuden lige så stille at blive trækket. Og så var sådan, hvad fanden er det? Rejser jeg mig op, trækker ind. Og så fucking springer linen. Og linen brækkede ikke. Den hoppede af krogen. Jeg tror faktisk, den fik krogen noget. Gjorde den ikke? Nej. Den fik jeg ikke krog med, men... Shit, mand. Fandt man en kæmpe stor karp på. Og så hopper I bare af. Ja, yeah, så må vi prøve igen. Jeg sidder bare sådan der, så kommer de. Så prøver igen. Så opdaterer jeg, når den der kommer på. Eller sådan, jeg viser, jeg kan ikke filme, når det er, det sker. Men vi ses. Eller jo, jeg kan prøve. Vi ses. Der var lige... Hok... Jeg så bare snoren, den blev trukket. Mega meget, men majsen er faldet af. Majsnø. Prøv 2 eller 3 majs. Nogle gange. Nå, så opdaterer jeg senere. Men jeg var hurtig igen. Det er fordi, jeg havde musik på Spotify. Men jeg var hurtig. Præcis snoren. Der er ikke noget på. Nej. Så ligger jeg den bare ned igen. Så skal jeg se, når der sker. Skal jeg noget? Okay, I kan ikke så godt se sådan noget, okay? Jo. Kunne du vips, dumme vips? Kunne du vips, dumme vips? Nå, ja. Lad os bare prøve lidt mere. Fanger vi fandme en karpe? Shit. Men fuck, hvor den flot. Flot den godt. Kom op i min hånd. Hvad? Hey. Hvad skete der? Ej. Det var så lavt her. Ej, der er virkelig ked af. Ej, det havde jeg ikke lige set, guys. I må ikke tro, at jeg dyrmishandler, men det var det.